Nu vil jeg gerne vise jer hunden og de 3 ønsker, og jeg fortæller. Jeg er hunden. Jeg er mand. Jeg er en hundevalg. Jeg er hunden. Jeg er damen. Jeg er gammel mand. Og jeg er ånden. Der var engang en hund, der gik på landevejen, som ikke havde noget hjem. Der mødte han en mand. Manden gav ham flasken. Tag proppen af, og du får 3 ønsker. Så gik manden, og hunden tog proppen med og udkom en ånd. Hvad er dit første ønske? Vuff! Hundens første ønske var at kunne tale. Pling, så kunne den tale. Hvad er dit andet ønske? Et hus med mand og kone. Hvor skal huset ligge? I Struer. Pling, så stod der et hus med mand og kone i Struer. Hvad er dit sidste ønske? Hunden vidste ikke, hvad den skulle ønske sig. Så den sov på det. Så drømte hunden, hvad den skulle ønske sig, og næste morgen kom ånden igen. Hvad er dit sidste ønske? En hundekæreste. Pludselig stod der en hund. Og 3 år senere blev de gift og fik en valg. Og de levede lykkeligt til at dages ende. Slut.